Velkommen til Vandhus Sundhedsvæsen, en række debatmøder, der sætter fokus på, hvad sundhedsvæsenet har lært af corona, og hvilke nogle erfaringer, vi skal tage med os videre. Vi har nemlig et ganske ambitiøst mål med de her debatmøder, det er at komme med en masse idéer og indspil til den mulige nye sundhedsreform, som vi ved kommer på et tidspunkt, måske i løbet af efteråret. Og i dag, mine damer og herrer, der har vi fokus på patienterne. Hvis de kunne bestemme, og alting skulle bygges op, hvis vi kunne starte sygehusvæsenet på ny, hvad ville de så gerne have? Hvad ville de gerne have mere af? Hvad vil de gerne have mindre af? Hvad kunne styrkes? Og hvad vil man egentlig gerne være fri for? Der er en vis enighed om, at de store brede diagnoser, de kører meget godt. Hvis man kommer ind i et kræftpakkeforløb, så er man faktisk i Danmark rigtig godt hjulpet. Men hvad nu, hvis man ligger lidt i periferien af sundhedsvæsenet? Hvad nu, hvis man er astigmatiseret? Hvis man er udfordret? Hvis man ikke rigtig kan tale op for sig selv? Og hvad nu, hvis man har en diagnose, som er svær at stille? Måske hvis man har en diagnose, der ikke engang er fundet endnu. Er man så egentlig tilfreds med det danske sundhedsvæsen? Det er noget af det, vi skal snakke om i dag. Og rigtig hjertelig velkommen til. Panelet, vi har i dag her, det er et, der består af nogen, der repræsenterer både de store brede sygdomme og også de lidt mindre diagnoser, som jeg lige nævnte ude på fløjen af. Må man nok have lov at sige en generalist i det danske sundhedsvæsen, Leif Vestergaard, velkommen til. Medlem af Medicinrådet, medlem af Etisk Råd, men også tidligere sundhedsdirektør i Region Midt og tidligere direktør for Kræftens Bekæmpelse. Og så har vi en, der ikke har spurgt tidligere, det er nemlig Jesper Fisker, der står ved siden af, som er direktør for Kræftens Bekæmpelse. Ved siden af ham står Per Fink, som er professor og ledende overlæger på afdelingen for funktionelle ledelser på Aarhus Universitets Hospital, så du har virkelig fingrene ned i nogle af de her patienter, som jo i hvert fald tidligere har haft svært ved at finde et sted at gå hen. Det samme kan sige som Morten Sodemann, som er professor specielt i infektionssygdomme, men også leder af indvandrermedicinsk klinik hedder det på OUH, og du kan fortælle lidt mere om, hvad det er for nogle folk, der kommer der, men navnet antyder jo, hvad det er for en gruppe, vi er i. Og sidst men ikke mindst, Per Nissen, der er formand for Adipositas-foreningen. Og allersidst skal vi jo ikke glemme Stephanie Lose, der er med os på link. Velkommen til, Stephanie, formand for Danske Regioner og formand for Region Syddanmark. Og jeg er til at hjælpe mig med at styre det herlige panel, der er jo min medmoderator. Jeg hedder Elisabeth Lødve, sundhedsjournalist og kommunikatør. Og Nynne, vi har rigtig mange med her i programmet i dag, men vi vil også gerne have jer med, der sidder og kigger med derude, fordi det er jo jeres kommentarer og spørgsmål, vi har brug for at kunne stille videre til dette dygtige panel og til politikerne, og som vi samler i det løsningskatalog, der kommer ud af alle de her sessioner. Så brug jeres tastatur og kig ned i venstre side af skærmen. Der er en Q&A-knap. Så får vi også de spørgsmål med. Ja, og dem fletter vi ind undervejs, eller også så tager vi dem hele i en stor bunke til sidst. Det er sådan lidt, som det passer, men I skal endelig ikke holde jer tilbage. Jeg tænker lige, vi starter med det samme spørgsmål til jer alle sammen, fordi I taler jo, som jeg også indledte med, fra meget forskellige udgangspunkter. Hvad ville der være mere af? Hvad ville der være mindre af, hvis det var patienterne, der havde opbygget sundhedsvæsenet? Leif, vil du starte? Det, der ville være mere af, det var kontinuitet og tryghed. Det, patienterne allermest sætter pris på, det er, at de møder den samme læge i de afgørende situationer. Ikke hver eneste gang, men bare i de afgørende situationer. Og det er den samme læge, som sådan set tager et ansvar for, at patienten kommer godt videre, når patienten skal videre til et helt andet sted i sundhedsvæsenet. Så det der med at føle en forankring i sundhedsvæsenet? Ja, og føle den tryghed, der følger af det. Og det er selvfølgelig vigtigst for dem, for de patienter, der har en kronisk lidelse, eller som har et langvarigt kontaktforløb med sundhedsvæsenet, dem, der lige er inde i et kort øjeblik, det er ikke så vigtigt, men bare det. Og prøv at tænk, hvilken forbedring det vil være for lægerne, hvis det lægerne også kunne sige, jeg har ansvaret for de her patienter, og ikke bare ansvaret for den her samtale med patienten. Så det vil, hvis patienterne bestemte noget mere, så vil det være en af de hovedforandringer, der skulle ske. Ja. Jesper Fisker, hvad vil du pege på? Udover kontinuiteten, så også det, at vi, som du nævnte, faktisk er rigtig dygtige, når man er kommet ind i sygehusvæsenet. I hvert fald på kræftområdet, også på de store andre områder. Der er et problem, inden man kommer ind, om man så må sige. Og hvis vi skal endnu højere op i vores overlevelse og til gavn for patienterne, så bliver vi nødt til at fokusere mere på slet ikke at få sygdomme, det vil sige forebyggelse. Der er simpelthen ikke nogen vej udenom. Man bliver også nødt til at se på den tidlige diagnostisering, samspillet, de praktiserende læger osv., for at sikre, at de diagnoser, der skal stilles, bliver stillet så relativt hurtigt, at man faktisk kan nyde godt af det sygehusvæsen, som i hvert fald på kræftområdet jo også internationalt er langt fremme. Og så håber jeg bare, hvis der kan komme en ting ud af det her i dag, at ligegyldigt hvad vi gør, at vi så har fokus på dem, der får for lidt ud af sundhedssystemet i dag. Fordi altså,
sådan et helt hurtigt tal på kræftområdet. Hvis overlevelsen var lige så god for alle, som det er for de 20% mest velstillede, så vil en femtedel af alle kræftdødsfald undgås. Det er jo helt vilde tal. Så ulighed er stadigvæk et kæmpe, kæmpe issue. Per Fink, hvad vil du pege på? Jamen, jeg synes, at det funktionsledelse er det helt store problem, og simpelthen at få behandling. Altså, at der er nogle behandlingstilbud til den her patientgruppe. På vores afdeling har vi en ventetid på 2,5 år. De andre afdelinger, der er ved under opbygning i Danmark, har efterhånden næsten lige så lang ventetid på det. Så alene det kunne få lov til at blive behandlet. Altså, vi behandler lige så godt i vores sundhedssystem som alle mulige andre patienter. Det er hovedmålet med den her patientgruppe. Men det ligger der også, at man får uddannet læger og andre i at kende de her patientgrupper, kunne diagnostisere dem og kunne behandle dem, både i almen praksis, men også på specialafdelingerne. Simpelthen, at vi bliver bedre til i sundhedssystemet at kunne identificere og kunne imødekomme den her gruppe patienters behov i behandling. Det mener jeg, det er helt store afgørende. Så man kan sige, at der er en kæmpe social ulighed, som Jesper lige har peget på, men der er også en meget stor ulighed mellem de diagnoser, man har. Nogle kan man komme stort set træde direkte ind på sygehuset med, og andre 2,5 års ventetid for at komme til på afdelingen for funktionel ledelse. Det er alligevel noget, der er til at føle på. Vi vender tilbage til dine patienter, Morten Sodemann, som leder af Indvandrermedicinsk Klinik. Hvad tror du, dine folk, de patienter, der kommer der, hvordan vil de opbygge sundhedsvæsenet? Jamen, jeg tænker jo, at ulighed er hammerende dyrt, ikke? Det koster 50 milliarder om året i tabt liv og tabt arbejdsevne at have ulighed. Og de penge kunne man godt bruge i sundhedsvæsenet. Og de penge er jo taget i virkeligheden fra velfærd ude i det samfund, som skaber de sygdomme, som sundhedsvæsenet så bliver tvunget til at tage sig af, og så sender de patienterne tilbage til de samme vilkår. Altså, der er noget i det regnstykke og den cyklus der, som er forkert, og som jeg tror, mine patienter er interesseret i, og mange andre er interesseret i at blive stoppet. Jeg synes også, at coronakrisen har jo stresstestet os på rigtig mange fronter, men det har jo også vist, at der er et behov for noget tilgængelighed. Og det mener jeg, at man kan ringe til os. Der er afdelingen, der har prøvet at ringe til sig selv, og aldrig kommet frem til noget som helst, ikke? Fordi der er så mange sluser og underlige sløjfer, og der er ferie og kaffestuer, og man kan ikke komme i kontakt med jer. Sådan en almindelig teknologisk tilgængelighed, tror jeg også kunne være interessant, og mange vil gerne sidde hjemme i sofaen og snakke med lægen, i stedet for at komme på sygehus og være stresset. Der er meget mere på den hylde at hente. Og så er der vel også noget tilpasningsparathed. Altså, det kan vi jo se, at der er potentiale for, når alle de der sædvanlige nej-siger er væk fra hverdagen. Så kan pludselig mange ting lade sig gøre. Ja. Altså, jeg tror da også, det er ikke bare på ledelsesplan, men også i kollega, i teams, der er ligesom dem, der blev tilbage, er dem, der godt kunne lide det der Pippi Langstrømpe. Det har jeg aldrig prøvet før, det skal jeg nok finde ud af typerne. Så jeg tror også, der er noget læring der, hvor vi skal være lidt mere ærlige og vende spejlet om, hvad lærte vi selv af det her? Ja. Ikke bare patienterne. Men Morten, det der med social ulighed og løsning af dem og frustrationen over, at man kan sende folk tilbage til de samme vilkår, som måske har udløst diagnosen, det er jo også sådan en systemtænkning. Altså, det burde vi gøre noget ved. Men de folk, der kommer i din klinik, hvad klager de over? Hvad er svært for dem i sundhedsvæsenet? Altså, de er jo ikke, altså, de er jo ofte enormt overudredt i den forkerte retning. Altså, det er ikke blevet forstået, ikke? Og når man ikke bliver set, hørt og forstået, så er det jo, altså selv den bedste medicin virker jo ikke på den forkerte historie. Så de kommer ind med den forkerte historie. Så jeg tror, det helt basale er jo egentlig at have mere tid og ro til, og evner og de kompetencer til at forstå patienter. Okay. Tror jeg egentlig, at det er helt basalt. Der er ikke teknologi som sådan. De fleste patienter kan egentlig bedst lige at sidde hjemme i sofaen. Der kan man så have en teknologisk løsning på det. Men kernen er jo at blive set, hørt og forstået i stedet, hvor man er tryg ved at tale. Ja, godt. Per Nielsen, du er formand for Adipositasforeningen, som er en forening for medlemmer, der lider af svær overvægt, eller pårørende til folk, der lider af svær overvægt. Hvordan ser de sundhedsvæsenet? Hvad kunne de godt tænke sig at ændre? Det som vi hører mest, det er, at man bliver set, og man bliver hørt, ja. Og man bliver set som den person, man er. At man ikke bliver set som en person, som har overvægt. Det har man. Men man er også en masse andre ting. Og jeg synes, der bliver sagt nogle rigtig faktisk kloge ting rundt om rækken her. Det man kan sige, det er, når man går ind på området svær overvægt, så er behandlingsmulighederne ret begrænset. Vi har noget kirurgi, og de resultater, der ligger for kirurgi, er jo også sådan set ganske fornuftige. Men det er jo ikke alle, der ønsker at få et kirurgisk angreb. Og hvad er det så, vi gør ved den store patientgruppe? Og der har vi ikke alverden at tilbyde lige nu og her. Og det er i hvert fald noget, som jeg synes godt kunne trænge til et gevaldigt løft. Men møder dine medlemmer også stigma i sundhedsvæsenet? De møder det overalt, og også i sundhedsvæsenet.
Hvordan kan det for eksempel udfolde sig? Jamen, det kan jo både udfolde sig verbalt, men det kan også udfolde sig i, at man kommer ind i til en konsultation, sætter sig i en stol, og den presser sammen. Sker det, så vil jeg sige, så er det en lidt skidt start på et patient-behandlerforhold. Og det er sådan nogle ting, vi hører. Og det er det der med at være på forkant. Hvad er det for nogle patienter, jeg får ind i min konsultation? For sådan noget der, det er bare ikke godt nok. Nej. Stephanie Lose, vi skal også lige have dig med. Det er jo dig, der sådan formelt set og ledelsesmæssigt sidder på toppen af hele den kage, som sundhedsvæsenet udgør. Så jeg ved slet ikke, om du kan have den distance til sundhedsvæsenet, for man indretter det selvfølgelig så godt som muligt. Men altså, men hvis man tager patienternes perspektiv, hvad tror du så, der skulle være mere og mindre af? Jeg vil bare starte med at sige, at jeg tror, man ville være en dårlig leder, hvis man ikke hele tiden arbejdede på at forandre og forbedre og udvikle. Det ville da være enormt skidt at sende signal om, at alt bare er, som det skal være. Så det er det selvfølgelig ikke. Og jeg tror faktisk, der er rigtig mange ting, patienterne gerne vil have mere af, og andre ting gerne vil have mindre af. Jeg synes, der er nævnt nogle rigtig gode ting. Noget af det, som jeg vil kunne pege på, det er lidt i forlængelse af det, der bliver sagt om kontinuitet. Så tror jeg, at det der med, at man tilrettelægger behandlingen så individuelt som muligt. Der er ingen tvivl om, at standardisering har bragt os rigtig langt. Det her med, at vi har retningslinjer og pakkeforløb og alt muligt, det er der rigtig mange gode ting ved. Men undervejs i den proces skal man jo passe rigtig meget på, at man ikke mister det der individuelle billede af, hvem patienten er og hvad det er, der fylder hos dem. Og det ikke kun er sygdommen, der påvirker prognosen for at få det bedre, men jo også alt det, der er rundt omkring. Så jeg tror i virkeligheden, og det passer meget godt ind til forskellige varianter, det der bliver sagt andre steder, men det her med at have et individuelt forløb, selvom man gør alt det, man skal, som er fagligt rigtigt undervejs, det tror jeg betyder meget for mange patienter, og også at man dermed jo kan tilrettelægge en behandling, hvor der også er nogen, der ikke behøver at komme i 7 forskellige afdelinger, men at man laver mere det, vi også kalder samme dag under samme tag, eller fælles ambulatorie, eller hvad vi nu kalder det, altså kommer hele vejen rundt, så patienten ikke bliver budbringer i sundhedsvæsenet. Det er i hvert fald noget af det, som jeg oplever, at mange er optaget af. Ja. Stephanie Lose, kunne det være mere altså de der forløbspersoner, kontaktpersoner, fast behandlingsansvarlig læge, som vi har indført blandt andet på kræftområdet? Så der er en person, der ligesom varetager den enkelte patients forløb? Ja, altså der er ingen tvivl om, at kontinuitet betyder meget, og derfor så er vi også rigtig optaget af at komme i mål med den patientansvarlige læge og sørge for, at det kommer til at virke alle steder. Det handler jo rigtig meget om kultur og organisering og den måde, man tilrettelægger sin dagligdag på. Men jeg tror også, at vi siger, at når patienterne efterspørger kontinuitet og individuelle tilgang, så er det jo ikke sådan, at de kun synes, de behøver at se en. De vil faktisk også gerne se dem, der kan hjælpe dem, at der har den rigtige viden og de rigtige kompetencer. Men derfor kan sundhedsvæsenet jo godt sikre kontinuitet og godt sikre, at man har det der individuelle blik. Så jeg vil nok ikke forsimple det til at sige et spørgsmål om én person, man skal være i kontakt med hele tiden. Men mere, at det ikke er patienten selv, der er tovholder på hele behandlingen. Ja, det må man sige. Ja. Okay, men det vi står og snakker om her lidt, og det vi også lidt er inde på, det er det der med, altså hvad er prisen for et specialiseret sundhedsvæsen? Det kan jo også godt være, at man farer lidt vildt hen ad vejen, og der er også nogen, der falder helt ved siden af kasserne. Så nogle af de der broer, vi snakker om mellem specialisterne, det kan godt være, at vi kommer til at snakke mere om det. Jesper, du markerede. Jamen, jeg er bare enormt glad for den opbakning til patientansvarlig læge, Stephanie. Tak for det, fordi det var jo, og tak fordi I var med til at lave det i sin tid, da vi lavede kræftplanen sidste gang. Og det er helt central omdrejningsfaktor, det der med, at der er kontinuitet i behandlingsforløbet. Og det knirker lidt nogle steder, at det bliver lidt for tilfældigt, hvad der sker rundt omkring. Og det tror jeg, at vi trænger til at få sat lidt ekstra turbo på. Men det, jeg virkelig gerne vil sige, det var, at hvor vi har nogle rådgivninger rundt omkring i landet i kræftens bekæmpelse, og der får man lynhurtigt temperaturen på, hvordan går det egentlig. Og der må man bare sige to hovedkonklusioner. Og den første, den er positiv, Stephanie, det er, vi hører meget, meget lidt kritik af det, der er foregået sådan behandlingsmæssigt for kræftpatienter i den her periode. Og stor ros til, at det faktisk har kunne lade sig gøre og håndtere det i den her situation. I virkeligheden, så det kommer vi tilbage til om lidt, der er næsten altså for få, der er gået til lægen. Det er sådan et andet problem, så den tager vi senere. Men det, som vi hører, det er hjerteskærende historier om omsorgssvigt eller manglende mulighed for at få sine pårørende med. Alle de der usikkerhedsfaktorer, hvad kan jeg nu gøre, hvad må jeg osv. Og de vender bare
alle sammen den sociale tunge ende nedad. Mm. Altså vi kan se nogle af dem, der bliver presset og har svært i det almindelige sundhedsvæsen. På mange af de der parametre, der bliver de altså presset endnu mere i denne situation. Og det kan vi mærke lige med det samme i vores rådgivning. Og det er sådan nogle ting, de ringer ind og spørger om patienterne. Morten? Sundhedsvæsenet er jo skabt af nogle ekstremt veluddannede mennesker, og taler også de veluddannede sprog, og dens organisation er til de veluddannede. Og det bliver vi nok også nødt til at erkende i den måde, vi går til det her problem på. Vores funktion i indholdsmedicinsk klinik er jo blandt andet for eksempel at lave et forsøg på noget forløbskoordination i kræftudredning og i behandling for den sags skyld også. Og der er det tilbagemeldingen tit, at de kan meget godt klart se, hvad er problemet i pakken eller i forløbet. Men de kan ikke komme af med den viden. Altså, der er ikke nogen steder at placere en skarpt indblik. Der sidder ikke nogen for bordenden, fordi der er rigtig mange mennesker involveret, og der er ikke mange afdelinger involveret. Og forløbskoordinatorer er super gode, men de er faktisk dygtigere, end det ser ud, fordi de kan simpelthen ikke komme af med den viden, der er. Og der er mange, hvad skal man sige, småbrud, hvor vores funktion er at gå ind og sige, her er stikket til videoapparatet til tolken. Nå, for søren, det ligger der. Når det er apparat, det er til. Og prøv lige at høre her, der står i sundhedsloven, at alle er lige, så skal vi ikke lige prøve. Altså, det er nogle enormt simple ting i virkeligheden, ja. Der får de så til det normale til at virke hurtigere. Tempoet er for højt, og det er sådan nogle serielle førstegangsoplevelser. Men for os er det jo rutine på rutine, men for patienterne er det altså en førstegangsoplevelse. Ja. Og der er nogen, der er nødt til at have en i hånden. Ja. Per Fink? Altså det, jeg tænker, det er også opfyldning på det der med, at den indsats, der har været for hospitalsvæsenet, det har været fuldstændig imponerende at se på, hvor stor omstillingsparat det har været, og lige ting, der kan lade sig gøre lige pludseligt. Men det har også eksponeret nogle absolut problemer. Ikke? Nu sidder jeg som ledende overlæge, så jeg har også ansvar for økonomi. Og for eksempel, når vi laver internetbaseret terapi, kan vi ikke få betaling for det, fordi der er ikke nogen takster for internetbaseret terapi. Vi prøver også på at lave sådan en meget hensigtsmæssig forløb for patienterne, hvor de kan være der hele dagen, fordi vi har nogen, der kommer meget langt fra. Det kan vi ikke få betaling for. Vi kan kun få betaling for en time. At sådan er den hel masse byråkratiske hindringer i vores system, som faktisk lidt modvirker alle de her gode ting, vi har set, der godt kan ske under sådan en krise som det her. Ja, så der er også nogle incitamentsstrukturer økonomisk, der skal være på plads. Hvis vi lige bliver lidt ved det med den behandlingsansvarlige læge, som jeg synes er spændende, så talte vi med en læge forleden dag, som sagde, højt specialiseret læge, som sagde, jeg synes det er... Ideen er god, men det er en belastning, at jeg som højt specialiseret læge skal sidde og fedt rundt i, hvornår er der en tid over på denne her afdeling osv. Så Jesper Fisker, hvordan kan vi skrue det sammen, sådan, så vi så også bruger de behandlingsansvarlige lægers tid på det rigtige? Det tror jeg godt, man kan. Jeg går lidt tilbage til dengang, vi lavede kræftpakkeforløb i sin tid. Det var jo lidt det samme. Det var jo sådan en sammensætning af dygtige faglige erfaringer. Der var jo sådan set ikke noget revolutionerende fagligt i kræftpakkerne egentlig. Det var bare det der med, at der var systematik, og det blev bundet fornuftigt sammen, og der var tidsfrister internt og så videre aftaler om, hvordan man skulle bevæge sig rundt i systemet. Dengang kunne det jo kun ske, hvis der var en massiv ledelsesmæssig opbakning til det, og understøtning af det, også fagligt og økonomisk osv. Jeg tror, det er fuldstændig det samme, at der bliver nødt til at være det der commitment, som Stephanie også giver her på at sige, det her det vil vi. Og så finder vi måden at gøre det på, og så får vi de faglige folk med ombord, og så siger, hvordan gør vi det her på en klog måde? Fordi selvfølgelig skal det være sådan, at man også overvejer, hvad det er for nogle faglige ressourcer, man bruger til de her ting. Ja. Men jeg skulle hilse at sige, lige nu bliver det gjort så forskelligt i hele landet, at alle muligheder er i spil, så der er i hvert fald mulighed for at få nogle erfaringer med den måde, man kan gøre det på. Men er det vejen frem, altså at man gør det på mange forskellige måder? Nej. Skal vi have en stærkere ensretning? Altså, jeg tror ikke, vi kommer til at gøre det her på fuldstændig samme måde alle steder. Men jeg tror, at vi bliver nødt til en eller anden form for at tage hinanden i hånden og så sige, at det her det vil vi altså nationalt set. Så kan det godt være, at det får lidt forskelligt udtryk i de forskellige regioner. Det kan også godt være, at det skal være forskelligt på de forskellige sygehus. Det er sådan set ikke det, der er det store problem. Men der skal være en ledelsesmæssig opbakning til, at det gør vi, og også et commitment i hele systemet til, hvordan man så gør det. Og jeg tror som sagt godt, det kan lade sig gøre, men jeg tror også, det kræver, at vi lige hanker op i den diskussion og så siger, at det her det er altså noget, vi vil, fordi det er helt afgørende for patienterne. Ja. Ja, altså jeg synes, der er en ganske almindelig, simpel test på det her, det er, at man kan spørge patienterne. Havde du en læge, der sådan gennemgribende var gennemgående i dit forløb? Ikke den samme læge hver gang, men sådan gennemgående. Det er det ene spørgsmål, man kan stille, og så kan man spørge lægerne på den anden side. Ved du, hvilke patienter du har ansvaret for? Og desværre er der rigtig mange, der kan sige, nej, det ved jeg ikke. Jeg ved, hvem jeg skal se i ambulatoriet i dag. Og det er jo ikke motiverende for en læge, som gerne vil gøre en forskel for patienterne. Når man gerne vil være en god læge, så vil man gerne kunne følge sine patienter igennem et stykke tid. Og så er det rigtigt, som Jesper siger, så skal vi selvfølgelig gøre alt, hvad vi overhovedet kan ledelsesmæssigt, for at arbejdet bliver organiseret og tilrettelagt på en måde, så det kommer til at fungere. Og der er det
helt afgørende, at regionernes ledelse, som Stephanie her siger, det her det vil vi. Fordi det er vejen frem, altså de gange, hvor der er sådan nogle ledelsesmæssige, politiske, klare besked om, det her det vil vi, så kan sundhedsvæsenet også godt. Det er lidt svært, men vi kan godt. Men Leif, nu nævnte jeg lige det der med, at du sådan er lidt af en schweizerkniv inden for sundhedsvæsenet, fordi du har været så mange forskellige steder. Har du, selvfølgelig spørger man af til patienterne om nogle bestemte ting. Det går ud fra en del af et jævnligt evalueringsarbejde. Men har man egentlig nogle store til bundsgående undersøgelser af hvad patienterne ønsker? Ja, det ved man. Altså, man har både den landstækkende patienttilfredshedsundersøgelse, så laver Kræftens Bekæmpelse jo også nogle undersøgelser. Og det var i virkeligheden fra de undersøgelser, de gik op for os, hvor meget det betød for patienterne. For de patienter, som systematisk sagde, at de mødte en ny læge hver gang, det var også dem, der var bekymret for, at der var sket fejl. Det var dem, der var utilfredse, og dem, der overvejede at få second opinion på, om deres forløb overhovedet fungerede rigtig godt. Så der er rigtig meget dokumentation for, at det rent faktisk er et problem, som patienterne bekymrer sig om. Og vi ved også godt, at hvis der er sådan, patienterne er trygge og har tillid, så klarer de sig i almindelighed bedre, hvis de er utrygge og bekymrede. Så det betyder noget også sådan rent helbredsmæssigt. Der er lavet sådan en undersøgelse engang, hvor man så på, hvis det var sådan, at patienten rent faktisk var tryg ved lægen, så overlevede patienten også mere, end hvis det var sådan, at man ikke var tryg ved lægen. Det handlede ikke om, at man havde nødvendigvis set den samme læge alle mulige gange, men der skulle være en tryghed og en tillid. Ja. Det betød rigtig meget for alvorlige syge patienter. Så er det først Morten og så Per. Jamen, når man arbejder med sådan et felt, som jeg arbejder med, så kommer der rigtig meget irriterende ønsketænkning ud af det. Og jeg bliver ved med at sige, at der mangler en eller anden enhed mellem de enheder, der lige nu skaber diskontinuitet. Altså vi har almen praksis, så har vi et sygehusvæsen, og det er forskellige cigarkasser og forskellige mennesker, og det er jo skabt til at skabe kaos og diskontinuitet. Der mangler et eller andet, der binder det her bedre sammen. Og nu snakker vi om patientansvarlig læge. Altså det er jo egentlig almen praktiserende læge, som kender patienten bedst, det er det som regel. Ikke? Det er jo også med den person, der så fulgte patienten ind i det her væsen og placerede den rigtig, rigtig sted, men måske under kyndig vejledning. Så der mangler måske sådan et eller andet visitationsbyrå i midten, hvor praktiserende læger kan mødes med, måske også med nogle pårørende med, fordi nogle gange så er der også nogle andre elementer i det, som er interessante her. Og så nogle relevante speciallæger, som kan lave en spilfordeling. I gamle dage havde vi intern medicin, hvor man kunne sidde. Der var alle specialisterne rundt om samme bord, og der var ikke nogen, der kunne gemme sig under bordet. Der blev patienterne ikke væk på den måde der. Der var også andre problemer i det, men det var i hvert fald det, at vi kunne lave spilfordeling. Det kan vi ikke i dag, så vi er nødt til at lave en anden struktur, som skaber netop spilfordeling til de patienter, som har sværest ved selv at navigere rundt. Og det der. Der ser du almen praksis som den, der ligesom er tovholder og følger med. Det må det nødvendigvis være, fordi vi kan jo se, at de klager. Jeg har ondt af dem, fordi de klager over, at de sender patienter på sygehus, og så får de en epikrise i udskrivningsbrevet fra en helt anden afdeling, som vi aldrig har tænkt på, og som skiller dem ud over, hvorfor patienten er havnet på sygehus. Altså, de har jo ikke engang medansvar i, hvad der foregår inde i vores sundhedsvæsen. Morten, inden vi går videre, kan du så ikke lige kort ridse op, hvad det typisk kunne være for nogle patienter, der kommer på indvandrermedicinsk klinik? For det kan jo være typisk folk, der både har psykiske og fysiske lidelser. Krigsflygtninge for eksempel. Det er jo i sagens natur ofte sprogforbistring, som starter kaskaden af ballade. Og det er noget af det, vi måske er gode til i sundhedsvæsenet. Hvis ikke det kører efter en eller anden skabelon, så går det galt. Mm-hmm. Altså skabeloner er smadret gode, men hvis det ikke passer ind i dem, så går det rigtig galt. Og det sprog for bistring, det starter en kaskade af problemer. Og så er det tit der, at så er der forskellige specialer, der prøver, og så bliver det så nogle karuselpatienter, som kører ud ind. Men en typisk patient kunne være en patient med akutte symptomer, som ofte bliver akut indlagt, og kommer ind i en modtagerafdeling, og der bliver man typisk lagt i en hvid skjorte, og bliver scannet og tager nogle blodprøver, og så er man ude efter 6 timer. Der er ikke noget kognitivt over, hvad skete der lige her. Og når de så 16. gang har været indlagt, så kan man håbe på, at der er en eller anden, der siger, hvad er det, der foregår her? Og så kommer de over til os. Og det kan så være, at de har kræft, det kan være, at de har hjertekarsygdom, eller det kan være, at de har en eller anden sorg eller et eller andet. Det kan man ikke vide, og det er måske lidt der humlen her. Vi kan ikke vide, hvad der er problemet. Så man er nødt til at have et blankt stykke papir og have en struktur, hvor alt er tilladt og alt er normalt at snakke om. Så allerede der skulle det jo gå tilbage til den praktiserende læge, så den person blev fanget, hvis ikke sygehuset selv magter det. Og der har vi jo gudskelov et godt samarbejde med praktiserende læger, som ved, at når det her bliver ved, så skal de ringe til os, så skal de ikke blive ved med at prøve kardiologisk afdeling, for de kan ikke finde ud af det. Så kommer de typisk tilbage til os. Og de akut lægerne er også begyndt nu at forstå, at de der kommer igen, uden vi ved, hvad det er, det skal jo ikke bare tilbage til de vilkår, der laver de her. Der skal de måske have en anden op hos der, eller her, hos nogen af os. Ikke, som for det kan jo blive nogle sindssygt dyre patienter på sundhedsvæsenet. Per Nielsen først og Per Fink bagefter. Ja.
Var der mere? Undskyld, Morten. Nej, vi vil bare lige sige, det er de ikke, fordi vi har fået, regionen, Loses forgængeren, bad os om at regne ud, fordi de troede faktisk, det var dyrt, det her. Men det viste faktisk, at det sparer tid at bruge tiden. Jo, ja, men, det kan ikke være, formålstjenestligt, at folk sejler rundt på alle mulige afdelinger, uden at blive diagnostiseret. Nej, det er det, at vi er billige. Det er fordi, at vi sparer de der lange forløb. Vi stopper de lange forløb. Ikke? Ja. Per Nielsen og Per Fink bagefter. Jo, lige en kommentar i forhold til det, som Leif sagde med tryghed. Altså tryghed i behandlingen er for vores medlemmer altafgørende. Det kan slet ikke beskrives nok, hvor vigtigt det er. Og så er jeg også glad for noget af det, Stephanie siger, i forhold til den individuelle behandling. Fordi når det er, man som svær overvægtig kommer ind, så det første, man tænker, man bliver spurgt om, det er, har du nu også kigget på din kost? Har du nu også fået dyrket motion? Og ja, de to ting er selvfølgelig vigtige, men der er en lang palette, der ligger nedenunder i forhold til udvikling af svær overvægt, som man også bliver nødt til at kigge på. Og det er der, lægen har et kæmpe ansvar i forhold til den individuelle behandlingsplan, der skal lægges, og i forhold til de andre sundhedsprofiler, der kan tages med ind over. For eksempel, hvis der er en uopdaget for eksempel spiseforstyrrelse, hvor psykologerne skal med ind over. Og som du har fortalt mig tidligere, altså folk ved jo godt, at de er overvægtige. Altså det er jo ikke nogen hemmelighed, så det er ikke altid der, man behøver at starte. Og det var det, vi snakker om indledningsvis, at man egentlig også føler, at der er et stigma fra sundhedspersonalets side. Per Fink? Det var lidt opfølging på det, også Morten siger. Altså, jeg tror, langt hovedparten i vores sundhedssystem, vi behandler utrolig godt og får en helt optimal behandling. Og det er måske ikke den gruppe, der vi skal indrette det efter eller lave om på, men det er den lille gruppe der, som har et eller andet usædvanen, som ikke passer ind i kassen, som ikke lige passer ind i forløbet. Og dem går det helt pinegalt for, fordi systemet ligesom ikke kan passe. Mm. At den kan ikke tilpasse sig den her gruppe, fordi det hele er indrettet på den store gruppe, som det går fint med. Så jeg tror, det er mere det, man skal have indsatsen i stedet for. Men har du et forslag til, hvordan skal vi gøre? Altså, du sidder selv der med 2,5 års ventetid. Ja. Til de stakkels mennesker? Altså hvis det er vores egen patientgruppe, så er det noget med, at de læger, der sidder med det, for det første kan se problemet, er det for øjeproblemet, er klar over, at man har et problem, og det andet det er så at kunne have nogen at snakke med om det, eller kunne henvise til, afhængig af, hvad problemstillingen er. Det er sådan nogle ting. Jeg tænker ikke kun det for vores område, jeg tror, det gælder inden for mange områder. Ja. Og det er også det, vi har haft noget af det med de multisyge og sådan noget. Så går det helt galt, fordi man kan ikke have et standardforløb til de her. Mm. Så jeg tror måske, det er mere de store gevinster, de ligger at fokusere på den gruppe, som ikke passer ind i vores systemer. Det kræver meget samarbejde mellem de forskellige specialer, at det kan lade sig gøre. Så forestiller du dig, at de skal være samlet, eller kan man sidde i et eller andet diagnostisk virtuelt center, eller hvad kan vi gøre? Der er mange forskellige muligheder inden for det, ikke? Altså, jeg kan huske en overgang, at tale vi noget om at lave, som man kalder et policenter, altså, hvor man kunne sætte sig ned sammen med de svære cases, dem der voldelige problemer for eksempel på hospitalet, så kunne flere specialer sidde og listen og prøve at arbejde med dem. Og det gør vi også i enkelte tilfælde med nogle patienter, hvor vi sætter fra forskellige specialer og siger, hvad er det her fra de forskellige. Og det er noget, der kan have en utrolig god indflydelse på det. Men det kræver noget kapacitet eller tid til det, ikke? Ja. Per, du beskrev for mig, da vi talte sammen tidligere, at du havde eksempler på patienter, der havde været på 47 specialafdelinger og fået 80 scanninger, uden at være blevet diagnostiseret. Hvordan er tilliden hos sådan en patient til det danske sundhedsvæsen? Ja, den er noget ikke specielt høj. Altså. Nej. Det må sige, at det er Det er han altid en frik mand. Og det er den jyske. Og det er også meget berettet, ikke? Altså, på det, ikke? Fordi altså, det er jo ikke... Altså, det er jo ikke i orden, vi har den type patient i vores sundhedssystem, at man bliver ved med at kunne komme fra en afdeling til den anden og næsten køre rundt i systemet. Det er ikke smart. Vi klemmer lige Stephanie ind her. Ja, jeg skulle lige have lyden slået til. Ja, allerførst så vil jeg bare lige gå lige et par omgange tilbage, og der hvor der var en kommentar på økonomiske incitamenter og hvordan man bliver afregnet. Jeg vil bare gerne understrege, at efterhånden så har vi jo ikke aktivitetsafregning eller DRG-afregning særlig mange steder i sygehusvæsenet længere. På vores afdelinger i min region for eksempel, der er det ikke sådan, at hvis man bruger en videokonsultation i stedet for en fremmøde, at man så får et ringere outcome fra det, at der er man faktisk rammestyret, og så bruger vi aktivitetsstyring til at regulere der, hvor der for eksempel kan være brug for øget aktivitet, hvor der er helt særlige forhold, der gør sig gældende. Så hvis man har problemer med, at de økonomiske incitamenter vender den forkerte vej, så mener jeg faktisk også, når man selv er en del af ledelsen, så har man opgaver til at få taget fat på op til sine ledere over sig selv også. Det er i hvert fald nyt for mig, at det er noget, vi slås med i udbredt grad stadigvæk. Og så i forhold til,
til hele det her med, hvordan sikrer man, at patienterne ender de rigtige steder, og at de ikke bliver sendt rundt i rundkreds og sløjfer og alt muligt andet. Altså jeg vil være meget ked af det, hvis vi begynder at lave yderligere et lag mellem sygehusene og almen praksis. Og jeg ved også, det er meget omdiskuteret, når man har central visitation, er det så godt eller skidt og alt muligt andet. Jeg tror på, at almen praksis skal spille en større rolle i fremtidens sundhedsvæsen. Det har vi også lavet en vision med de praktiserende læger om, der faktisk ligger vægt på det. Blandt andet ved en højere grad af tilgængelighed til specialisterne på sygehusene for almen praksis, og ved en højere grad af indblik i, hvad er det for nogle forløb, patienterne er i på sygehuset, sådan så man har den viden, der skal til. Ikke for at være den, der styrer behandlingen, for det skal den praktiserende læge ikke, når man er i et forløb på sygehuset, men for rent faktisk at være den, der også kan være med til at være en form for tovholder for patienten i langt flere tilfælde. Og så prøver vi jo at finde ud af, der hvor der er nogle oplagte problemer, altså hvis jeg igen skal tage et eksempel fra Syddanmark, hvor jeg kommer i dagligdagen, så har vi lige rullet sådan et koncept for gentagende indlæggelser ud, hvor man simpelthen prøver at sikre, at man i systemerne fanger dem, der over en periode kommer ind med indlæggelser igen og igen, hvor de måske ikke bliver opdaget, hvis det er forskellige ICR eller forskellige årsager, eller hvad det nu kan være, hvor man så simpelthen får sat nogle systemer op, der også gør, at man sætter sig ned og kigger mere grundigt på den patient, hvis det er tredje gang på et eller andet stykke tid, og siger, hvad kan der ligge bagved her, som er ud over det, der lige er denne her gang, de kommer ind forbi, og er der noget, vi kan gøre for på tværs af specialer i en multidisciplinær konference, for at tale sammen om, hvad er det, der er på spil på denne her patient, og kan vi gøre noget, eventuelt også ved at række ud til samarbejdspartnere i kommunen eller andre steder, der kan gøre det til et bedre forløb for patienten. Så vil sige, det er noget, vi rigtig gerne vil blive bedre på, men vi indrømmer jo også, at det er svært, og det er jeg sikker på, at de, der også har deres gang ud på sygehusene i dagligdagen, kan genkende til. Det er ikke altid nemt at knække koden til det her. Tak. Jesper og Morten bagefter. To pointer. For det første til den der med mindre diagnosegrupper, fordi nu kræft bliver jo nemt sådan, altså der tænker man, det er stort velordnet område, der er kræftpakker osv., det er der også. Men der er også en kæmpe underskov af forskellige diagnoser, som har fuldstændig den samme problemstilling som den, vi hører om her, hvor det tager lang tid, hvor det er svært, hvor man går igennem utallige undersøgelser. I dag opererer vi med en gang, så troede vi sådan nærmest af kræft for kræft. Nu ser vi, at der er mindst 200 diagnoser, og det er sikkert også alt for lidt. Jo klogere vi bliver, jo flere diagnoser kommer, der er 200 forskellige kræftdiagnoser. Så selv også inden for kræftfamilien har vi fuldstændig samme problemstilling omkring noget, der er rigtig, rigtig svært. Få forekomster, folk, der kommer rundt i systemet, hvor der kræves nogle helt andre måder at agere på, end dem, vi har i dag. Den anden pointe, det er, at nu begynder vi at bevæge os hen imod det der med, hvad er det så fremtidens sundhedsvæsen skal? Eller hvis man skal være sådan meget karikeret, synes jeg, så kunne man, altså jeg kan i hvert fald godt være bekymret for, at når vi diskuterer sundhedsreform, udspil osv., vi kommer til at diskutere for meget sygehus, fordi, altså, igen, hvis man skal være meget firkantet, så er det måske lige så meget det, der foregår uden for sygehuset, sundhedsmæssigt, og sammenbinding af det, der foregår uden for sundhedsvæsenet med sygehusvæsenet, der er det helt afgørende, at vi får fod på. Og der er jeg fuldstændig enig med Stephanie i, at de praktiserende læger må jo være omdrejningspunktet der. Men det er den udfordring, vi har. Det er især, hvordan vi får bundet de forskellige dele af sundhedsvæsenet sammen. Og det er ikke, det er det også nogle interne sygehusmæssige ting, men det er ikke det primære. Det primære er at få det bundet bedre sammen til gavn for patienterne. Ja. Både forebyggelsesmæssigt, men jo også efterbehandling. Ja. Altså senfølge osv. Der har vi fuldstændig de samme udfordringer som på nogle af de andre områder. Jo, men det er klart, at en direktør for kræftbekæmpelse har nævnt cigaretpriser nogle gange, og sådan noget. Ikke? Altså, det er jo i virkeligheden der, vi starter. Jamen, det er også vigtigt at nævne hver eneste gang, det med cigaretpriser. Ja. Men nej, du har nemlig også visket mig i øret, da vi mødtes tidligere, at nu siger du, kræft er ikke bare kræft, men brystkræft bliver jo også brudt ned på en hel masse forskellige brystkræfttyper. Og det vil sige, at vi ender med at få personlig medicin måske til dem alle sammen, eller i hvert fald som muligheder på en lang række områder. Ja, så i virkeligheden bliver sådan hele diagnosespektret bliver jo atomiseret. Nå, Morten? Jeg vil bare sige, at det er ikke et centralt visitationscenter, jeg tænker på. Det er altså et fagligt forum, hvor man sammen med de praktiserende læger, som kender patienten rigtig godt, kan lave en god plan. Det er ikke et visitationsforum, som sådan, jeg tænker. Så er der rigtig meget synsforladelse i det offentlige. Der er rigtig meget, man gerne vil prøve. Man skal ikke spørge, så får man ikke lov. Som Monty Python sagde, de fik nok ikke lov at lave Life of Brian i dag, hvis de kom og spurgte, men dengang kunne man godt. Altså, ting kan nogle gange få en anden forklaring, hvis man kommer bagefter og har gjort det, når man også måske har en lidt bedre dokumentation for det. Vi fik at vide, at vi måtte ikke tage på hjemmebesøg, men vi fandt ud af, at det var der, ligesom de gode samtaler foregik, så gjorde vi det alligevel, og nu er det ligesom bare blevet, det er så en del af pakken.
Så der er meget, hvad skal man sige, der bliver forsøgt for lidt, der er for lidt sandkasse muligheder i det. Men der er det vel godt under corona, der er der vel været mere af den slags. Det er jo lige det, jeg skulle til at sige, ja, at der har man jo netop shortcuttet nogle af de der ting, ja. Der har været rigtig mange syndsforladelser, ja. Og der er også begået fejl, og der er blevet gjort noget og prøvet noget. Ikke? Super gode løsninger, ikke? Men er det, Morten, bedre for jer at komme hjem til jeres patienter? Er de mere trygge der? Ja, meget. Ja. Altså, de fleste mennesker er jo klogere hjemme i sofaen, de er, når de sidder inde i det der svedige rum. Der. Altså, det er jo en bizarre kunstig situation, der er ikke nogen tværtimod. Altså, meget bedre samtaler, mere præcise samtaler. Vi lavede et forsøg på et tidspunkt, fordi der var nogle problemer i nogle kommuner, som havde mange flygtninge, og de havde svært ved at få vurderet ved lægerne. Og så lavede vi sådan, at vi havde et ambulatorium. Jeg sad i Odense, og så sad patienterne på sundhedscenteret dernede med en tolk dernede. Så jeg var bare sådan en mand på skærmen, der sad og prøvede at styre det. Det lykkedes ikke ret godt, men de havde nogle super gode samtaler, som tog meget kortere tid og meget mere fagligt præcise, fordi jeg ikke var der. Men jeg var sådan det faglige input til samtalen mellem to, der godt kunne lide hinanden, der sad i en helt anden ende af landet. Ikke? Så vi tror, vi skal arbejde lidt mere med, hvad er det egentlig, patienten har behov for. Nogen vil helst sidde nede i deres bil på parkeringspladsen uden for sygehuset. Det er det mest trygge sted, de kender. Altså, jeg tror, vi er ikke ret gode til ligesom at finde ud af, hvad er egentlig patientens basale præference. Jamen, så lad os da prøve at finde en løsning, der ligner det lidt i hvert fald. Vi tager lige et spørgsmål her, eller en kommentar fra Lars Werner, som er direktør for Psoriasisforeningen. For han synes rigtig godt om dit forslag, Morten Sodemann, om egen læge som togholder, altså så der er en ligesom at komme tilbage til, når noget er lykkedes eller ikke lykkedes. Men så er der en kommentar om, at mange af de praktiserende læger følger desværre ikke nationale kliniske retningslinjer. Senest har Dansk Selskab for Almen Medicin ikke ønsket at støtte opsporing af overvægt. Så hvordan får vi praktiserende læger til at følge anbefalingerne, spørger Lars. Det er måske også noget, du mærker, Pernille. I allerhøjeste grad, vil jeg sige. Det er jo, der kører jo en heftig debat på det område i øjeblikket. Jeg synes, at der skal falde lidt ro på, og så tror jeg, at man skal til at sætte sig ned igen og tale sammen, og så prøve at finde ud af, fordi der er nogle ting i det her, hvor det er, at det som de står ret stejlt i forhold til at være vægtneutral, men vi har altså også en gruppe patienter, hvor det er, at man bliver nødt til at forholde sig til, hvis man vejer 200 kilo, og man skal opereres, og man bliver nødt til at tabe x antal procent, før den operation kan finde sted, så bliver man nødt til at tale vægt. Også i forhold til de følgekomplikationer, der er. Så kan det være, at det forholder sig helt anderledes, hvis det er, at vi snakker om en person, hvor det er BMI 31, som ellers er sund og rask, hvor man skal sige måske, jamen, det er bedre, du bliver, hvor du er. Og så gør alle de gode ting, du allerede gør i forvejen. Hvor det ikke er, at man skal føle, at nu skal ind og snakke vægttaber, og jeg skal tabe mig. Der er det måske ikke der, men når vi snakker i den anden kategori, hvor vi snakker måske 200 kilo, så ville jeg faktisk synes, det var useriøst ikke at tage den samtale op. Ja. Nej. Jamen, lad mig bare sige, at et af problemerne er nogle gange, at nogle af de retningslinjer, der bliver lavet, de praktiserende læger skal følge, de bliver lavet med specialistens udgangspunkt, altså superspecialisten inde på sygehuset, som ser de patienter, der sorterer det de praktiserende læger. Når de så laver vejledninger til de praktiserende læger, så giver det ikke altid mening i den dagligdag og den virkelighed, som de praktiserende læger sidder i. Der er det vigtigt, at de her systemer bliver bragt sammen, så man kan forstå hinanden. Altså, og nogle af de historier, vi har hørt om det her, blandt andet hele diskussionen, der har været om lungekræft, diagnostik, handler lidt om det der med, at der er nogen, der ser patienterne med et perspektiv, nemlig inden for hospitalet, og så er der nogen, der sidder ude ved almen praksis. Og så vil jeg sige, at nogle af dem, der faktisk har eksperimenteret med det her med, hvordan kan man hjælpe de praktiserende læger med at løse deres problemer, det er jo blandt andet Diagnostisk Center i Silkeborg. Det er også Vejle Sygehus, som siger, at vores opgave er at hjælpe de praktiserende læger med de problemer, de har for at hjælpe deres patienter på den rigtige måde. Og der er god grund til at prøve at lære de erfaringer, der er. Det er ikke sådan, at man bare skal kopiere, fordi selvfølgelig er der noget, der skal laves bedre. Men lige nok den der forståelse hen mellem de to systemer i sundhedsvæsenet er helt afgørende for patienterne. Mm-hmm. Per Fink. Jamen, det var bare den der... Du hedder ikke Per Fink, du hedder Jesper. Nej, men vi kan bytte. Hvad hedder hun? Det Nej, en kort kommentar til fedmediskussionen, fordi jeg er bare lidt bekymret for, at den går op i en diskussion om, hvem er ved en arbejdsgruppe, hvordan skal retningslinjerne se ud. Det er jo et seriøst samfundsmæssigt problem. Vi ved godt, at overvægt kommer jo til at være altså, den næste store dræber. Vi er jo heldigvis i Danmark
altså relativt, vi er vel de tyndeste i Europa, hvis man gør det op på de her forskellige tal, men jo med en udvikling, der går i den retning. Der er 13 kræftformer, som er direkte relateret til overvægt osv. Altså, så vi skal bare huske på, at når vi er færdige med at diskutere det der med arbejdsgrupper og det ene og det andet, at vi så faktisk tager fat i, at her er der altså et seriøst samfundsmæssigt problem, som skal adresseres. Ja, og jo også en gruppe, Per Nielsen, der er blevet hårdt ramt under corona, som vi også talte om ved det sidste debatmøde. Ikke? Hvis vi lige tager dine kommentarer, så kommer Nu blev det faktisk 2 kommentarer. Og Jesper, jeg er rigtig glad for, at du siger det med de 13 kraftformer. Og så kunne man også i forhold til jeres egen undersøgelse gå ind og sige, hvor mange af danskerne egentlig ved, at svær overvægt og kræft hænger sammen. Jo. Det er der ikke særlig mange, der gør. Ikke? Ja, så der har vi også en stor udfordring. Men også den hjælp, der kan være til de praktiserende læger. Der er jo lige startet også et videnscenter, hvor det er, at de praktiserende læger også kan finde noget hjælp og vejledning. Og det er jeg rigtig glad for, der er kommet, fordi der er ingen tvivl om, der sidder nogle praktiserende læger, der er super dygtige og super skarpe, men der er også nogen, som har brug for hjælp og har brug for at have nogen at spare med. Mm. Det er fint. Jo, jeg kan bare tænke på en historie. Altså dengang vores afdeling den blev oprettet i 99, der fik jeg først nogle gange videre, at jeg ikke måtte se patienter. Mm. Fordi man gad ikke give det afdeling, der sendte tid. Det var bedre, at jeg sørgede for at finde ud af, hvad man skulle gøre ved de her patienter, og så lære andre læger, hvordan de skulle håndtere det. Altså, så fik jeg så lov til at tage patienter, fordi ellers kunne jeg ikke lære eller forske i det vel. Men jeg synes, at indgang til den er utrolig fantastisk, ikke? Fordi altså, det er en lille indsats, vi kan gøre som specialafdeling, og det gælder jo inden for alle specialerne. Så det er meget mere vigtigt, at de praktiserende læger får lært, hvordan de håndterer det, og andre lærer, hvordan de får håndteret det her ting. For udbredt viden. På den, ikke? Og det har vi fået lov til at holde fast i siden. Men de fleste afdelinger, de er jo meget under pres under de her produktionstider og sådan noget. Så det er jo tit det, der bliver skåret væk. Altså nogle gange, hvor vi skal sidde og forsvare, vi bruger meget tid på uddannelse og andre ting. Man siger, hvorfor kan I ikke producere lidt mere? I er jo så mange læger og sådan nogle ting. Men jeg mener faktisk, at den funktion er meget mere vigtig end den direkte patientbehandling i mange andre sammenhæng. Men Per, nu har du lige beskrevet, at I har 2,5 års ventetid, og I er den eneste afdeling af jeres slags. Ja. I øjeblikket i hvert fald, jeg tror, der er flere på vej, ikke? Og de folk, der kommer til jer, har ofte været mange steder rundt i sundhedsvæsenet og er grundlæggende ikke blevet forstået, og de er jo så altså heller ikke blevet behandlet, fordi man ikke har vidst, hvad der var i vejen. Synes du, der har været en tendens til at sylte funktionelle lidelser, eller der i lægestanden har været en tendens til at sige, de er ikke syge, eller har man bare ikke haft noget sted at komme dem hen? Fordi der er jo en vigtig sondring der også i forhold til, hvordan man ser patienten, hvordan man møder patienten. Altså vi har nogle store problemer med holdninger til den her tilstand. Ja, stadigvæk. Ja, meget. Ja, det er stadigvæk, og det er også forskelligt, hvor man er henne i landet. Altså, og det er nok en lang sej træk, hvor lægerne skal lære om det her. De skal lære at diagnostisere, de skal lære, hvad det er for en tilstand. Og der kører så mange ting ud på nettet og i avisen og sådan nogle ting, som vi prøver på at modvirke de her misforståelser. Ikke? Og det er selvfølgelig et kæmpe problem, at patienter bliver stigmatiseret, fordi man siger alt muligt om dem, ikke? Men altså Aarhus Universitet, vi er jo eneste sted, der har funktionel ledelse med ind i uddannelsen af lægerne. De andre universiteter har det ikke endnu. Der er efterhånden et obligatorisk kursus for alle praktiserende læger vest for Storebælt. Der er en lille smule også øst for Storebælt. Så der kommer stille og roligt forhåbentlig, når vi får mere gang i uddannelsen af det. Men det er jo meget interessant, fordi du har også fortalt mig, Per, at overvægt er måske heller ikke så central del af lægeuddannelsen. Altså, der er også nogle ting her med, hvor vi har nogle meget prestigefyldte dele af lægevidenskaben, kræft, hjerter og alt det der. Og så er der nogle randområder, som er ubeskrevne, og som der måske heller ikke er nogen, der interesserer sig for. Det er vel også en del af problemstillingen. Nej, jeg vil ikke sige, at man ikke interesserer sig for det, fordi at jeg tror, alle læger, de kender det her problem, ikke? Og de fleste læger, de står for det her, føler sig fuldstændig magtesløse. Hvad skal vi gøre her? Ja. Vi forstår ikke, hvad det foregår. Vi kan se, at vi har en patient, der lider utrolig meget, ikke? Og vi har bare ikke noget værktøjskassen, vi kan bruge over for det. Så de fleste læger, de bliver de tager en virksomhed, har oplevelse, de pludselig får nogle redskaber, de får en forståelse af den her tilstand, hvem står for, og pludselig også i nogle tilfælde kan hjælpe de her patienter. Så jeg synes nok, man kommer videre den vej. Okay. Morten, du har markeret live bagefter. Jamen altså virkeligheden er jo ikke en del af det curriculum, altså lærerstoffet på lærerskolen. Der er ikke noget virkelighed i det, vel? Altså det er jo noget, man selv må stykke sammen, når man kommer ud, og det er der er nogen, hvor det lykkes for, og så er der andre, der brænder af på det og brænder sammen på det, fordi det er simpelthen for svært, når man ikke bliver udstyret med de kompetencer. Hvad er funktionen af sygdom, og hvad er social ulighed? Hvordan virker det? Altså man dør jo ikke af sit postnummer. Altså der er jo et eller andet med det postnummer, som er magisk, som jeg ikke har knækket.
Og det er det, man skal forstå, for at forstå kræft, overvægt osv. Noget af det, jeg synes, vi måske ikke har snakket så meget om, men som vi kan se som en meget, meget klar fare ved specialiseringen, som, hvis man ved, hvad patienterne fejler, er super god, og der er pakker, og hvis man passer i pakken, er det godt. Ja. Men der er mange patienter, hvor de ligesom allerede bliver sorteret fra med rette. Men hvor skal de så gå hen, hvis de ikke passer ind i speciale? Du er ikke inden for vores optageområde, vores specifikationer her. Vi har heller ikke nogen pakke til dig. Det er ligesom om, hvis jeg ikke har en løsning til dig, så er det heller ikke mit problem. Så er det heller ikke et problem. Nej. Men hvis er det så, fordi præsenterende læger sidder med, at jeg har en patient med nogle symptomer, som ikke rigtigt. Hvad så? Og der synes jeg, der har vi skudt os selv i skoen, eller i foden, fordi der har vi ikke noget alternativ. Og det er der, jeg tænker, der mangler noget struktur til at samle dem op, der ikke passer. Fordi de fejler noget. Det kan vi jo se. Mange af dem fejler faktisk noget alvorligt, og noget, der skal behandles. Men hvor skal vi gå af dem? Men er det noget, der er blevet værre? Altså er det prisen for specialiseret sundhedsvæsen, eller har det altid været sådan? Det, hver gang vi laver et nyt speciale, så skaber vi nye sårbare patienter, som ikke var det i går. Altså min forældregeneration blev sårbar et halvt år, da de indførte NemID og e-boks. Altså der blev de jo afhængige i overvis, nogle af dem i overvis stadigvæk, for hver gang iPad'en går ned, så har de et problem. Ikke? Ja. Altså det er jo at introducere en sårbarhed, og det er jo endnu værre, når man laver nye specialer, fordi så laver man nye måder at screene patienter væk på. Du passer ikke ind i vores speciale. Jamen det andet speciale har men hov. Men, afdelingen for funktionelle lidelser, den er så blevet oprettet, og der er en kæmpe søgning til den, så den hjælper der også en masse med, altså potentielt. Så er det et ressourceproblem, ikke? Ja, der er det samme har vi. Vi har jo samme problem, for vi kalder dem jo bare komplekse og sårbare, men altså det er det samme moras af problemstillinger, hvor der både skal socialrådgiver og neurologer og psykiater ind over penge. Ja. Men det kan jeg synes bare, at vi skal lade være med at sige, at det er specialiseringen, der skaber problemet. Ja. Det, der skaber problemet, det er, at der ikke er nogen, der lytter efter dem, der sidder tilbage med problemet, nemlig de praktiserende læger. Altså de patienter, Per beskriver, og de patienter, Morten beskriver, de er jo kendte for de praktiserende læger, men der er ingen, altså nu siger jeg det lidt karikeret, der er ingen, der helt lytter til, vi har et problem her. Vi havde, da HPV-vaccinationens diskussion kørt på det højeste, der blev vi pludselig opmærksom på, at der var nogle piger, ikke fordi de jo blev vaccineret, men der var nogle piger, der allerede i forvejen havde store, store problemer, og der var ingen, der helt havde øje for det. Måske piger havde nok, men ellers var det sådan noget, der det var ikke eksisterende. Og jeg tror, det er en af de ting, som sundhedsvæsenet skal lære, det er det der med at få slået en bro til at høre, hvad er det, de praktiserende læger sumler med, fordi de møder patienterne med en hel masse andre problemer. Og er det så et specialiseret hospitalsvæsen, eller er det en kommunal indsats? Men Leif, det den jeg mente, skal det, vi have slået. Ja, men noget, det jeg mente med det udsagn var sådan set ikke diskussion om, at det selvfølgelig er bedre med en meget stærk subspecialisering, så man kan blive meget stærk inden for et bestemt område. Men om det alt andet lige også betyder, at man har færre generalister, hvis vi snakker om antallet af mediciner eller læger som en konstant sum. Ja. Altså, og færre, der kan slå de bruger og se på tværs, have fantasi til, hvor fanden kan vi, hvad kan den her patient faktisk? Men det har du lidt ret i, fordi det er klart, at ham, der er superspecialisten i et eller andet, særligt inde i hjertet, han synes, det er forstyrrende, når Per Fink kommer og siger, at der er nogle patienter, som ikke tager os godt nok af. Men det skal han jo heller ikke spekulere på. Nej. Der er bare nogen i vores hospitalsvæsen, blandt andet de lægelige chefer, der skal være med til at fange den diskussion med de praktiserende læger. Hvad er det for nogle problemer, jeres patienter tumler med, som vi ikke løser i dag? Og hvad kan vi gøre ved det? Men hvordan skal det ske, Leif? Altså, har du et godt eksempel på, hvor det faktisk fungerer godt? Skal der være flere interne mediciner på hospitalerne, som kan tale med deres kolleger? Jeg vil henvise til Silkeborg. Det er ikke fordi, at Silkeborg er det eneste sted, der gør det, men de har i virkeligheden gjort det, som Morten pegede på før, nemlig placeret en række interne mediciner rundt omkring patienten og en radiolog, og så diskuterer man, hvad gør vi for den her patient, og så kommer patienten ind og går ud igen, og har fået at vide, hvad er det for en plan, der er lagt, og den praktiserende læge får også, hvad det er for en plan, der er lagt. Ja. Og det er i virkeligheden med afsæt i at sige til den praktiserende læge, hvis du har et problem, du har brug for hjælp til, så lad os se på patienten, så ser vi, hvad vi kan gøre sammen med den praktiserende læge. Den tænkning og den funktion har vi brug for, mange steder, mange, mange flere steder i landet. Og nogle steder er det også sådan, så småt på vej, men det er afgørende vigtigt. Mm. Jesper? Jamen, jeg synes bare, inden man går alt for hård ved specialisering, så bliver man også, altså de mange tusind kræftpatienter og andre patienter, der hvert år bliver behandlet i en kræftpakke, som er udtryk for,
at vi er blevet meget, meget dygtigere, også i specialerne. Det skal man jo være glad for. Det er patienterne rigtig glade for. Vi har nogle overlevelser, som er steget internationalt set helt uhørt over de senere år. Der, hvor jeg synes, at vi fejler, og det er jo så, altså, kan man sige, det er jo der, hvor vi i specialiseringen ikke har øje for, hvad den også fører med sig. Altså, man skulle jo næsten have en nøgle, som sagde, at hver gang man lavede en yderligere specialiststilling, så skulle der også tilflyde en generaliststilling, fordi man jo også genererer behov for noget generalisme på tværs, hver gang man styrker et speciale. Så det er snarere, synes jeg, den der, hvad gør vi så? Altså, det er jo lidt skattevæsen om igen, hvor man kapitaliserer alle besparelsesgevinsterne, inden man overhovedet har dem. Altså, man bliver nødt til at tænke hele forløbet igennem, og så sige, okay, godt, at vi får nogle dygtigere specialister, men det afføder så et yderligere behov for nogle andre, og så få den der balancerede udvikling, som vi jo også har masser af, det er ikke det, men der tror jeg måske godt, at vi kan blive stærkere til at betone generalistperspektivet. Igen jo, især fordi mange af dem, det kan vi i hvert fald se på vores patienter, mange af dem, der har mest behov for den der generalisttænkning, det er jo dem, der i forvejen har svært ved et meget specialiseret sygehusvæsen. Ja. Morten? Da vi startede, der analyserede vi ret hurtigt de første 100 patienter, fordi jeg sad der som læge, og der var en sygeplejerske, og så kom der patienter ind ad døren og sagde, hvad er egentlig problemet? Og så snakkede de i 2 timer. Mm. Og der kom jo en masse ting ud af det, men det, der ligesom endte med at være kernen i det, var, det er godt nok svært, der er rigtig meget rod. Og da vi så skulle spørge Sundhedsstyrelsen, om vi kunne få lov at lave nogle diagnoser, så var den første, vi foreslog, det var faktisk, det her er godt nok svært. Nå, men det kan også bare lige til at tale lidt mere tydeligt om, hvad er det lige svært det her, ikke? Og der, det kræver nok lige noget hjerne og nogle forskellige typer og lidt kilden under tæerne, før vi finder ud af, hvad det her er. Men jeg tror faktisk, det var dig, der engang sagde, at de hedder jo komplekslæger det her, ikke? Yes. I stedet for ligesom at skælde ud på specialiseringen, har bare glemt dem. Ja. Så der er et hul. Men det er jo det allersværeste overhovedet, speciale. Ja. Det fineste speciale, det kompleks, det er de andre ikke kan finde ud af. Ja. Og det er måske der, vi skal hen, at vi skal have en kompleks et eller andet støtteenhed, ligesom på Silkeborg, hvor man kan sætte sig sammen, dem der har brug for at invitere praktiserende læge ind og pårørende med. Hvad er det her for noget? Det er en god ny titel. Ja. Komplekslæge. Ja. Kompleksoverlæge. Jeg vil absolut ikke tale imod specialisering, men ens højst grad behov for det, ikke? Fordi det bliver mere og mere kompliceret, det vi kan, og mere avanceret. Men for at følge lidt op det, du sagde, Morten, altså, jeg er også imod, at lægerne fuldstændig fraskriver sig alt muligt andet. Siger, jeg kan kun lide det her, vel? Mm. Jeg kan ikke stille en differentieret diagnose på en cancer, for eksempel, eller andre ting. En læge er også nødt til at kunne se, hvad det ellers kunne være. Kan sørge for, hvor patienten skal videre hen, og give lidt feedback til patienten, hvad det drejer sig om. Ikke? Og det er også noget, der ligger for eksempel i den nye specialplan for funktionelle ledelser, at der skal også være noget inden for de enkelte specialer. Skal også kunne se de her ting. Ikke? Man kan ikke tillade sig kun at være blind og sige, det er ikke mit bord, men man skal også guide patienten videre. Stephanie? Ja, altså, jeg tror i virkeligheden, det er ikke nødvendigvis noget, man løser ved at oprette en ny titel, selvom komplekslæge, det er en spændende titel. Jeg tænker, der er jo mange veje til at få taget bedre hul på det her. Den ene, det er allerførste fundament, det er en stærk almen praksis. Det vil sige, hele den rejse, som er begyndt, og som jeg synes, vi skal fortsætte med at styrke almen praksis, øge søgningen til almen praksis, sikre, at vi får flere praktiserende læger, og at de ikke mindst også, når de så er der, har en nem adgang til de forskellige specialer på sygehuset. Altså, at man sikrer, at det er nemt for en praktiserende læge at få sparring, fordi ja, der er nogle patienter, der er enormt komplekse, der er også nogen, som ikke er helt så komplekse, som det måske kunne være, hvor et hurtigt råd fra den relevante specialist kan være med til at løse det. Der er også noget, hvor at det der med netop at samle, eksperimenterer man med flere og flere steder, at det her med at samle den praktiserende læge sammen med udvalgte specialister fra sygehuset om en konkret patientcase og lægge en plan i fællesskab for, med det udgangspunkt, at den praktiserende læge kender patienten, og specialisterne ved noget om forskellige sygdomsgrene, hvad er så det rigtige valg, og blive bedre til at bruge den form for multidisciplinære konferencer til at beslutte, hvad der er det gode. Og så de konkrete initiativer, der kan være i forhold til at have center for funktionelle lidelser eller komplekse symptomer, eller hvad det end vi nu kalder det rundt omkring, at have diagnostiske centre osv. Til forskellige former for sammensætning af symptomer. Og så er vi nødt til at blive ved med at insistere på, at det kan godt være, at man er specialist, men jeg er meget enig i det, Per siger med, at det er jo ikke det samme som, at man så kan sige, at jeg kan kun se ned i min egen silo. Altså, vi er nødt til at insistere på rent kulturelt at opdrage til at have en kultur, der gør, at man også tager et ansvar ud over det, som er det, man er super eksperten i. Altså,
For eksempel, da jeg henviste til fælles ambulatorier tidligere, altså det er jo dejligt overskueligt, hvis det er to sygdomme, men et godt eksempel, det er for eksempel, hvis man både har en nyresygdom og har diabetes, jamen så sørger de to speciallæger for at koordinere, inden de taler med patienten, en af dem, at når de sætter den medicin den ene vej for det ene, så betyder det ikke, at der er noget, der går amok med den anden sygdom, og så skal patienten være budbringeren, der siger til nyrelægen, at sukkersygelægen sagde i øvrigt også. Altså, vi er nødt til at insistere på, at der er et ansvar for, at specialisterne også taler sammen, og vi skal give rammerne om det ved for eksempel at arbejde langt mere med fælles ambulatorier osv. Så jeg tænker, jeg kan ikke løse det her med én ting, der skal mange greb til, og dem jeg nævner her, det tror jeg, det er nogle af dem, der skal til. Og der er præcis kommet en kommentar på det her, nemlig altså de små diagnosegrupper, de oplever jævnligt i sundhedsvæsenet at blive mødt med en dogmatisk opfattelse fra specialister af, at nu er det sådan her, og nu kan vi ikke gøre mere, uden at tage hensyn til, at andre specialer måske ved bedre, faktisk har noget ny viden inden for det pågældende område. Hvordan kan man organisatorisk ændre den lidt snæversynede tilgang, som specialisterne tilgår patienten med? Det er jo lidt det, som Stefanie Lohse er inde på med, altså, at vi sætter os sammen og bygger bro. Er det noget, I kan bruge i jeres specialer, Per og Morten? Jamen, jeg havde en patient forleden dag, som faktisk endte med, efter han havde sådan en svingdørspatient og har været på rigtig mange hospitaler, både i Danmark og i udlandet, og var ikke tilfreds med noget af det, han havde fået af svar overhovedet. Men vi tilbød så at prøve at læse det hele, og så gå det igennem sammen med ham. Der var mange ting, han ikke var klar over. Der var mange ting, han ikke var informeret om på den måde. Der var mange ting, han ikke havde tænkt tid til at gå hjem og tænke over og komme tilbage med. Men det, der i virkeligheden gjorde det, det var, at han havde fået en ny praktiserende læge, som var sød. Mm. Altså nogle gange tror jeg også, vi glemmer de der lavt hængende frugter, som i virkeligheden er det, der virker allerbedst. Det er, at der er en derude, hvor man har mest brug for det, som sidder og lytter, og som også godt kan tage den der opgave og sætter tid. Altså, det der med at sætte tid af i praksis, er jo, det koster penge, men det er faktisk nogle gange nødvendigt for at stoppe en kaskade af problemer. Så i virkeligheden var det en praktiserende læge, der løste det. Det var jo lige præcis det, Per og Morten og Per startede med at sige, altså omsorg. Er der nogen, der sætter sig ned, kigger os i øjnene, bruger den tid på den samtale, uanset om det tager 2 timer, eller om det tager en halv dag. Og det synes jeg faktisk er en lille smule skræmmende, fordi det er jo sådan en klassisk gammel sygeplejedød omsorg. Og sygeplejefaget er jo blevet akademiseret i de seneste år. Jeg tænker på, for jeg er nemlig også optaget af lavt hængende frugter, derfor synes jeg også, det er så sjovt at snakke om hygiejne med de her debatmøder, fordi hallo, der var måske også noget der, vi skulle besinde os på, men som vi godt ved. Hvad siger I to, Jesper og Leif, til det her med omsorg? Er der noget, vi har glemt i den proces? Er der noget tid? Er der nogle skridt, vi måske burde gå i den retning? Altså, hvis jeg skal starte, vi kan jo se, jeg nævnte før vores rådgivninger, hvor vi jo får det der meget hurtige billede, fordi der ringer der jo 100.000 mennesker til, eller kontakter 100.000 mennesker også hvert år. Og der er jo præcis nogle af de der altså spørgsmål om usikkerhed, også uvidenhed, at nogen vil lytte til, hvad man siger, at man generelt ikke føler sig forstået, og spørgsmålene, man kommer med, kan jeg nu tillade mig at stille, går jeg nu for meget i vejen, osv., hvor vi så bliver dem, der på en eller anden led samler nogle af de der ting op. Og jo i virkeligheden også på samme måde, som Morten siger, med også nogle gange at gennemgå sager og sige, hvordan nu, og kunne man, og nogle gange også kontakte sundhedsvæsenet i forhold til at udrede nogle ting. Der er et problem her, og der er en udfordring i forhold til den type opmærksomhed, også faglighed, men også opmærksomhed. Det er jo også noget ressourceting. Det er også jamen noget, det, ja, er det og, det? Og, men igen lidt tilbage til, når vi snakker om, hvad er det så for nogle ting, der er vigtige i forhold til det, vi nu skal i gang med nogle sundheds, enten reformer eller udspil osv. Altså, det er jo sådan nogle ting, altså hvordan gør vi det? Og det er jo både noget, der skal foregå på sygehuset, men det er jo mindst lige så meget noget, der skal foregå uden for sygehuset og i en tæt dialog med sygehuset. Det er jo nogle af de der udfordringer, der ligger. Ja, for det er igen sådan en værdi, som man siger, den er svær at komme på formel, den er svær at komme ind på motorvejene og specialistbehandlingsbordet. Vi er ved at være ved vejs ende, så vi skal lige have rundet af nu med nogle sådan lidt kortere bemærkninger. Jeg vil bare sige, lige nok det her med omsorg, det er, at vi begyndte at jagte rigtig meget i etisk råd, fordi vi er bekymret for, at der faktisk er noget her, vi har mistet, eller har fået lidt ud af fokus i sundhedsvæsenet. Så det kommer vi til at kigge noget mere på, og det kommer en fantastisk spændende rapport, kan jeg sige til jer, senere på året. Ja. Og så en anden ting, jeg vil bare sige, det der med ressourcerne. Ja, det kommer til at kræve ressourcer, men tag dem nu fra de patienter, der godt kan klare sig selv. Ikke
de kan godt passe på sig selv. De skal ikke passe sig selv, men de kan godt passe på sig selv. Ja. Og vi ved faktisk rigtig meget om, at mange af os kan godt få at vide, at når det og det, det sker, så skal du ringe. Eller hvis det er sådan, du føler dig utryg, så skal du ringe. Og så er der nogen, der ikke har den mulighed, og som er fantastisk utryg. Og dem skal vi bruge meget mere tid på. Det vil vi, der vil vi give dem omsorg og omhyggelighed, som de trænger til. Ja. Så lighed i behandling fordrer ulighed i lige behandling. Præcis. Og det er fantastisk vigtigt. Ja. Morten og Per Nielsen. Jamen altså, den rigtige sygehistorie giver også den rigtige behandling, og jeg synes noget af det, jeg tror sådan nogle klinikker som vores, som er generalister på lidt pudsige områder, men det er vi så. At vi tror, vi er så nogen, der kan lave nogle cases, som kan geninstallere noget af det, som man jo virkelig begynder at læse til sygeplejerske og læge for. Det ved vi, at interviewe dem. Jamen det var derfor, jeg startede. Det var for de sårbare, sådan, men de blev lidt væk i det, og jeg har ikke tid, og så siger chefen osv. Men nogle gode cases, hvor man sammen med patienten har rullet op, hvad der egentlig foregået, og hvad er egentlig, og hvor den rigtige historie kommer frem, det kan faktisk få alle læger og sygeplejere til at blive en lille smule rørt. Mm. Pernille? Apropos det med at lytte. Vi har et medlem, som skulle tabe sig 8% for at få et kirurgisk indgreb. Det lykkedes ikke. Så spørger lægen hende en dag, altså vi har jo ikke helt kunne knække det her, så hvorfor bliver du her? Så siger hun, fordi jeg følte for første gang, at der var en, der lyttede til mig. Mm. Og det er jo et ret stærkt signal, ikke? Mm. Og det var også noget, som altså, lægen har taget ind, og det gjorde ham også noget stolt, tror jeg. Jeg synes, det er et godt sted at slutte, medmindre der er nogen, der står og tripper for at komme med en afsluttende bemærkning. Stephanie Lohse, tusind tak, fordi du havde lyst til at være med os og tale med ind i det her patientperspektiv. Tak til dig, Leif Vestergaard og Jesper Fisker, Per Fink, Morten Sodemann og Per Nielsen. Tak, fordi I ville være med. Vi ses igen på fredag. Mm-hmm. Der har vi løsningslaboratoriet, hvor Leif kommer tilbage sammen med Bent Lilja og Mads Koch Hansen og Bente Klarlund og diskuterer nogle af alle de her forslag, vi har fået ind i de her 7 sessioner på fredag. Og så hen over sommerferien, der arbejder I videre med forslagene og præsenterer dem så 27. august. Vi ses i første omgang til en diskussion af de gode forslag på fredag kl. 11. Håber vi ses. Tak for det.